Så det er ikke det gulv, der bliver brugt, når de stjernerne de spiller. Det er også derfor, de har fået det her i BTK 73 i Kolding. Det bedste er det bedste. Jeg skal skifte gulv, fordi der er lagt et laminat her i 30 år, hvor man spiller bordtennis på. Man glider for meget rundt. Det er ved at være godt slidt. Det er ikke det optimale til bordtennis. Så her blev lagt en vinyl sportsgulv fra Gærfloor. Men inden vi kom så langt, så skulle vi jo have laminaten af. Så lå det tæppe under laminaten, som blev fjernet. Så har vi spartlet gulvet for at få et plan gulv til at lave belægning på. Og så har de egentlig fået sportsvinyl på her, som gør, at den har den rigtige affjering. Man glider ikke rundt på den. Det er optimalt til bordtennis. Og så er det bygget op i to skumbagsider, sådan så den ene det minimerer trykskader. Og hvis du har et bordtennisbord inde og stå på gulvet, og du så flytter det, jamen så på et normalt gulv, så giver det mærker. Det gør det også på det her, men i løbet af 2-3 dage, så har det faktisk genrejst sig. Så det er ikke det gulv, der bliver brugt, når de stjernerne de spiller. Det er også derfor, de har fået det her i BTK 73 i Kolding. Det bedste er det bedste. Der fik vi lige den med.